Og Mathilde Gammelgaard sluttede her med 0 fejl i tiden 67,81. Og så er det jo sådan, at det er lige før det er før, at vi skal i gang med unghestechampionaterne. Vi starter med de 4 års. Dem, som ikke har nået at få afleveret pas, de har godt nok noget travlt. 5 og 6 årsen har næsten lige så travlt, fordi det er lige så rart at få dem indleveret, så vi kan få dem tjekket, så vi får det hele på plads og styr på, inden vi skal ride. Og det er sådan, at man ikke kommer til at ride, medmindre man har afleveret sit pas. Og sådan er det bare.